Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi snakke om pH-værdi og hvordan man udregner det og hvilke metoder man ellers også kan bruge. pH-værdi til at starte med, det er en værdi som man bruger som et mål for surhedsgraden. Og vi bruger formlen, vi kan se her, hvor vi har pH er lig med minus logaritme og så koncentrationen af oxoniumionerne. P det står for minus logaritme, og H det står for koncentrationen af oxoniumionen, som vi kan se herinde, hvor der står H3+. Det er meget vigtigt, at vi altid skriver P med småt og H med stort, når man skriver pH. Og så er pH-værdi en størrelse uden en enhed. Og måden vi ligesom kan forstå pH-værdiernes resultater, det er, hvis vi eksempelvis kigger på den her skala her, midten så har vi 7, og hvis pH-værdien den rammer på 7, så betyder det, at den er neutral, og hvis den er under, så betyder det, at den er sur, og hvis den er over 7, så betyder det, at den er basisk. Ved hjælp for eksempel af en titring, så en titring er en metode, hvor ligesom man kan bestemme mængden af en base eller en syre i en given opløsning. Så hvis vi for eksempel ved en titring ligesom tildrypper man fra en burette en opløsning med en kendt koncentration til en analyseopløsning. Det vil sige, hvis vi eksempelvis tager en syre og en base og blander dem sammen, eller en base eller en syre. Og det tilførte stof, det reagerer jo så med det søgte stof i analyseopløsningen. Og når alt stoffet i analyseopløsningen ligesom har reageret, siger man så, at man er nået det, der hedder ækvivalentpunktet. Det vil sige, at vi ligesom har nået det punkt, hvor syren og basen netop har neutraliseret hinanden. Man kan så vælge at bruge en indikator, som man kan se her, eller et pH-meter, for ligesom at følge den her proces. En indikator, det er den her rulle, som ses her på billedet. Det er en lang gul rulle med noget papir, som man ligesom kan rive af og stikke ned i sin opløsning. Og så vil den så skifte farve, og ud fra farven, så vil man så kunne forstå, om det er en sur, basisk eller neutral opløsning, vi har at gøre med. Hvis den er grøn, så er den neutral, hvis den er blå, er den basisk, og hvis den så bliver rød, så er den sur. Ja, og hvis vi ligesom bruger det her pH-meter, så det så gør, det er, at vi ligesom følger hele processen, og ikke venter på at opnå ækvivalentpunktet, og så stikke den her indikator ned, ikke? Så vi følger hele processen, hvor at man ligesom kan følge med hernede, hvor der popper en masse tal op, og når man så kan se, at der er sket en kæmpe ændring, så ved man, at man har nået ækvivalentpunktet. Til sidst så vil jeg gerne komme ind på de her to syrer, vi har at gøre med, som er saltsyre og eddikesyre, og hvorfor der ligesom er en så stor forskel på de her to. Altså det første man kan se, det er at saltsyre, det er lidt mere sur, den er lidt mere stærk end eddikesyren, netop fordi at vi kan se at pH-værdien er langt lavere. Og vi sagde tidligere, at alt under 7, det viser hvor sur den er, og alt over viser hvor basisk den er, ikke? Nu er eddikesyren ikke kommet over, men vi kan stadig se at saltsyren den er langt mere ned. Eddikesyre, det er en svag syre, den reagerer ikke fuldstændig med vand, så der kan hele tiden findes reagenterprodukt i blandingen. Og når vi så har at gøre med en stærk syre som saltsyre, så reagerer den fuldstændig med vand. Og det er ligesom derfor, at der er forskel på de her to. Ja, det var så det. Tak for den her gang, og vi ses i den næste video.